men det ser i hvert fald ikke særlig godt ud lige nu. Jeg ser kun ingenting. Og så ser man bare lige den der ene partikel, som bare... Hej så alle sammen, og velkommen til i dag. Der sidder vi inde på Freakyville Towny. Den har jeg ikke hørt før, fordi den er åbnet igen. Eller jeg ved ikke, om I har hørt om den før, men den er åbnet igen. Efter at have været lukket i et stykke tid, lad os sige det sådan. Men som I nok også lagde mærke til i starten, så har jeg simpelthen fået en ny intro af Rex Creation. Hvilket er super fint. Jeg har ventet okay tid, lang tid på den. Så jeg er endelig glad for, at den er kommet. Og jeg er tilfreds med den. Jeg mumler helt, mand. Nå. Men i hvert fald, jeg har gjort en hel del ting klar til den her video. Og hvis vi kigger for eksempel i min Ender Chest, så har jeg rigtig mange af de her Enchant Tokens. Dem tænker jeg, at jeg tager, når jeg får brug for dem. Jeg har dem bare. Måske sælger dem. Jeg ved ikke, om det er det, jeg vil med dem. Men i hvert fald, jeg har 4 OP, 4 konge, 8 heroic og 13 myths. Og de skal åbnes selvfølgelig. Og jeg har ventet på det her tidspunkt. Så det er super fint. Og det skal lige siges, at jeg har legend på den her. Og på min Jakob 75, der har jeg Kid OP og konge. Nå, men i hvert fald, der har jeg OP og konge, fordi jeg engang spillede også herinde. Så derfor jeg også har mange af de her keys. Og så var der også et undskyld-kit, hvilket var grundet til, at... grunden til det var egentlig, at de fuckede op, så de var nødt til at genstarte efter åbningen. Så det var lidt irriterende. Men jeg har flest af dem her, så jeg tænker, at vi tager dem hen af den her vej. Og hvis I kan høre, jeg er lidt snotten, så jeg er snotten. Så det må I undskylde. Men lad os køre dem her. Vi kan i hvert fald få nogle partikler, og der er i hvert fald absolut ingenting. Ej, okay. Den er faktisk fed nok, den der raining. Jeg forventer lidt, at vi får en crate. Eller hvad hedder det? En partikel ud af en af dem her. Men der har været 86% chance for ikke at få noget. Dog kender jeg. Jeg fik en. Men kan jeg tage den? Okay, jeg mener, at partikler vil slå fra. Så det er måske dumt, jeg bruger dem her. Højklik for. Men de virker ikke lige nu. Hvilket er noget værre, lad os sige det sådan. Men vi kører dem igennem. Fordi de åbner nok igen. Og ja, det ser vi til. Jeg tror, de kommer igen. Det burde de meget gerne. Eller hvad? Det her, der får du hvad? Ja, det er partikler. Der er masser af gode. Men det ser i hvert fald ikke særlig godt ud lige nu. Jeg ser kun ingenting. Og så ser man bare lige den der ene partikel, som bare væk. Nå, okay. Men der er i hvert fald 6 endnu. Så vi kan måske godt få den at få endnu en. Jeg ved ikke, hvordan den der ser ud. Dog har jeg heller ikke mulighed for at kunne se, hvordan den ser ud. Hvilket er ærgerligt. Øj, nej. Jeg håbede faktisk lidt, at den ville rulle lidt længere. Dog føler jeg lidt, at der er lidt lag på serveren. Det har jeg følt lidt, at der altid har været. Bortset for sent om aftenen. Der er bare helt stille og roligt. Øj, kan vi få den? Nej. Okay, kom nu. Okay, vi... Øj. Nej, hvor er det sindssygt der. Kom nu. Hvor er de? Hvor er de gode? Nej. Okay, det her er den sidste. Kom nu. Vi har fået en ud af 12 keys. Cyberbay, som jeg spiller med herinde også. Han har vist fået 2, hvilket er rimelig sindssygt. Her er der også noget partikler. Jeg mener, det er det samme, hvis det burde det meget gerne være. Eller der er noget af det samme. Jeg tror, der er nogle forskellige.
Og der kører de bare alle sammen forbi. Det er ikke så godt. Kom nu, hvorfor der var ingenting? Det... Hvorfor overhovedet køre det med, når man ikke får noget? Og hvad fik vi igen? Ingenting! Hey. Hvorfor kører jeg dem her? Hvorfor kører jeg dem her? Nej, okay. Ja. Men altså, hvad skal der også til? Altså, mit held er der i hvert fald ikke. Måske er det egentlig nu, hvor jeg tænker over det. Er det under OHL, den der lyd der? Den er ikke særlig længe partikler, at den er slået fra. Kan vi få noget? Kom nu! Yes! Okay, vi fik indre aura. What? Vi kan bare ikke bruge det. Hvad er det for noget? Vi har bare fået den. Vi har fået indre aura, og... Hvad var den anden? Det var en eller anden kitty, eller andet. Og vi vandt ingenting. Vi vandt den, og så vandt vi over ved den her, der vandt vi en... Vi vandt den der pet easter. Nå, så vi vandt en kanin der. Vi vandt pet, og her vandt vi... Hvad var det, vi vandt? Vi vandt et partikel indre-over. Eller sådan noget, indre-over. Okay, lad os åbne dem her. Der er noget legendary key. Hvad er det her for noget? Inferno. Hvorfor er det alt sammen partikler, når man ikke engang kan få partikler? Okay, så er der sådan noget. Så er lidt OP-ting. Pet with a... Den er god. Nå, okay, lad os i hvert fald bare køre dem her. Dem her, de er okay. Udover at der findes iron i den her key. Men, ja okay, så er der også de, ikke? To diamanter, det er virkelig ingenting. Det er hvad? Det, 80. Iron. Bare nej. Der er også noget enchanted book. Jeg kan ikke engang nå at se, hvad det er. Når det er noget MCMMO credit. Okay, kan vi ikke bare få pengene? Pengene er det, der er mest værd. Iron, det kan jeg ikke se, hvad vi skulle bruge til. Kan vi i det mindste få den der så? Nej, okay. Det går fremragende. De her keys, ikke? De har bare givet mig så meget held. MCMMO, okay. Vi vandt endelig noget, der var sådan lidt okay. Partikler. Den kan vi ikke bruge til særlig meget, når de er slået fra. Og iron, det kan vi heller ikke bruge til noget. Og det der pet der, jeg ved ikke engang, om vi kan spawne det. Lad os lige prøve det efter. Okay, jeg vandt bare iron igen. Okay, og det er der. Slash min. Ej, den der lyd der, den er ikke så flink. Ej, okay, kæledyr og... Okay, vi har ikke vundet noget, der er nyttigt, hvis vi kan bruge det i hvert fald. Men, i hvert fald, jeg skal lige vise noget. Vi er kommet okay godt i gang, og der er også kommet nogle markeder, eller hvad man siger, butikker hernede. Og mig og Simon, vi har været så heldige, at Simon han har fået den bedste. Og så er der en eller anden, og så ligger min her. Og der kan I købe ports. Der er faktisk købt noget, det er godt, det kan jeg lide. Hvis I vil købe noget, så kan I altid komme herover. Men der kommer også til at være noget kartoffelhalløj, så hvis I mangler noget mad, så kommer det, efter jeg har recordet det her, tænker jeg, at jeg smider det her op. Og hvis I vil have noget diamanthalløj, hvor diamanter, det her 100 for en, der kan I det ved Simon. Noget gold, noget iron, noget... Hvorfor sælger han 3? Nå, ja, men det gør han så. Og så har han noget brød og lidt af hvert. Hvilket er super fint. Men i hvert fald, det er det, vi sådan skal tjekke ved spawn. Vi skal til byen. Maja, Simon, Gulle, Cyber. Hvem er der mere? Er der flere? Tiget. Jeg gider ikke engang se dem alle sammen igennem. Der er Cola, Tiget, bla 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 bla. Alle dem her. Alle dem, der er assistenter. Og så er der mig og Simon som vise og borgmester. Men vi har i hvert fald den her by. Der er nogle regler, der er noget top donator, der er ingen, der donerer endnu. Kom nu, please, kom med de donationer. Ej. Men så har vi plots den her vej, og
næsten hovedsageligt alle veje bortset, jo, vi har alle bortset for den der vej. Så har vi masser af plots, jeg ved ikke lige, hvorfor min render distance ikke lide mig. Og lige nu, der ligger vi på top. Vi ligger på tredje, så det er super fint. Dog, så vil jeg ikke tælle, hvad det er, Utopia med, da det er en mere sådan starby, lad os sige det sådan. Men det er fint nok. Men det, der er interessant med vores by, det er, udover det helt normale, så kommer der til at være nogle konkurrencer, og jeg tror, det bliver noget med bedste plot og sådan noget, så det vil være super fint, hvis I vil være en del af den her tavni. Jeg synes i hvert fald, det vil være fedt. Og jeg kommer i hvert fald til at lave nogle videoer, hvor jeg viser jeres plots ud, hvis I vælger at komme med i byen, hvilket jeg synes er... Eller hvilket jeg synes ville være fedt. Men det er op til jer selv. Hernede har vi i hvert fald vores chestrum, og der løber guld rundt. Vi har rigtig mange ting. Rigtig mange mærkelige ting. Vi har rigtig meget dirt. Rigtig meget kobbel. Og vi har også en hel del herover, eller ikke en hel del. Vi har en lille smule her. Har YouTube. Super fint. Guld er her. Og jeg mener, jeg kan ikke huske, hvor vi har alle vores gode ting. Har noget et diagear her, som blev lavet ved en fejl. Så har vi, hvor har vi? Her har vi det. Her har vi de gode sager, og der er intet i de andre. Vi klis med det her ind, og der. Super, så det her er sådan alting, vi har. Det er svært at få en champion table, så vi har ikke kunne få diamanter med fortune endnu. Hvilket er rimelig ærgerligt. Og det er derfor, at diamanter er så dyre. En gang, eller sidste gang, jeg spillede ind på serveren, der var de sådan en 20 hver en diamant. Og de er bare steget i pris. Men i hvert fald, sådan ser det ud indtil videre. Vi har også en farm nedunder, mener jeg. Der er helt nederst. Ja, I kan også se Gulle dernede. Det er Gulles lille kælder, kan man sige. Fordi det er Gulle, han har jobbet bundemand. Og det hernede, så sidder han og høster løs. Og vi har den her kæmpe mark. Det bliver til potato, det her, og carrots. Og så har vi en lille en til wheat, som bliver noget brød og sådan noget. Til vores egne bekostninger, lad os sige det sådan. Og jeg tror, der er lidt lag lige nu. Og, ja, det er rigtig fedt. Men den er der i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er så meget. Nå ja, vi har også en sukkerkane for ham. Men jeg tænker, at vi lige skynder os at slutte videoen af, inden at serveren crasher. I hvert fald tusind tak, fordi I gad os med. Smid gerne en kæmpe like, hvis I vil se mere. Og jeg må undskylde, at jeg ikke fik smidt den der strandet video op. Men jeg føler ikke lige for strandet, og jeg har ikke fået sat en YouTube-celle op endnu. Wow, der var rigtig mange. Det skal jeg så se til. Så i hvert fald, jeg håber lidt, der snart kommer noget strandet op, men jeg lover intet. Men i hvert fald, hvis I har lyst til at se mere af den her nye serie, og så må I meget gerne smide et like. Og så kommer der i hvert fald mere, når jeg er blevet lidt mere rask, lad os sige det sådan. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gav os med. Så må I gerne et kæmpe like. Og så ses vi selvfølgelig næste gang. Hej alle sammen.